Vi har lavet et forsøg om tsunamier, hvor vi skulle afklare forholdet mellem havdybde og bølgehastighed for en tsunamibølge. Det gjorde vi ved at opstille et tsunamikar som det her, hvor vi fyldte op med forskellige mængder vand. Først 2 cm højt vand, så 3 cm højt vand, så 4 og så 5. Ved hver forskellige centimeter højt vand dannede vi nogle bølger med det her flamingo-stykke, hvor vi målte tiden fra bølgen blev skabt hernede, til den ramte den anden ende af karret hernede. Og den tid det tog, stillede vi så ind i et skema. Og vores hypotese for før vi lavede forsøget lyder sådan. Når tsunamibølgen bevæger sig ind på lavere vand, vil den blive højere og langsommere. Som det ses her i tabel 1, har vi indsat resultaterne fra forsøget. Rejselængden for bølgen er længden på karret, som vandet var i. Vanddybden ses herude, og for hver vanddybde har vi taget 5 tider. Vi udregnede gennemsnitstiden for hver vanddybde, og derefter bølgehastigheden i centimeter per sekund, og til sidst bølgehastigheden i kilometer i timen. Omregningen fra centimeter i sekund til kilometer i timen gjorde vi ved først at dividere med 1000, for så får vi kilometer, og bagefter gange med 60 gange 60 for at få det i timer. Ud fra tabel 1 kan vi se, at jo dybere vandet er, jo hurtigere bevæger vandet sig. Bølgen. I tabel 2 vil vi så udregne en tsunamisbølges hastighed ud fra forskellige havdybder. Og det udregnede vi ud fra den her formel, som hedder H er lig med kvadratroden af G gange D, hvor G er tyngdeaccelerationen, som ligger på 9,81 meter i sekundet i anden, og D det er havdybden. Et eksempel er det 6.000 meters dybde, eller vanddybde, hvor at vi frem til resultatet 77 meter i sekundet. Og efter at have lavet udregningen med forskellige havdybder, omregnede vi fra meter i sekundet til kilometer i timen ved først at dividere med 1000 for at komme fra meter til kilometer, og så gange med 60 gange 60 for at komme fra sekund til time. Og ud fra tabel 2 kan vi igen se, at jo dybere det er, jo hurtigere bevæger en bølge sig. Ved at indsætte vores resultater fra tabel 1, altså gennemsnitshastighederne for bølgerne og vanddybderne, kan vi på den her graf se igen, at jo dybere der er, jo hurtigere bevæger bølgen sig. Ud fra tabel 2 lavede vi også en graf, hvor vi har hastigheden for bølgen i kilometer i timen og de forskellige vanddybder. Og ud fra den her graf kan vi også se, at jo dybere vandet er, jo hurtigere bevæger bølgen sig, og jo længere ind mod kysten, altså jo lavere det bliver, jo langsommere vil bølgen bevæge sig.